Vores næste skridt, det vil være at rækkeudvikle funktionen m omkring m0. Det vil sige, at vi skriver f af m som f af m0 plus f mærke af m0 plus en halv gange den. Undskyld, der var jeg lidt for hurtig. I det andet led her har vi f mærke af m gange m minus m0, og så plus anden ordensled, som hedder en halv f dobbeltmærke af m evalueret i m0 gange med m minus m0 i anden potens, og plus eventuelt højre led. Her ser vi for det første, at ledet, det første led her, er en konstant, som ikke afhænger af m, så det skal vi ikke interessere os for. Det næste led her, det er faktisk lige med 0, fordi vi netop evaluerer den afledte i maksimumværdien, så det kan vi se bort fra. Og til slut er der altså kun dette led her, som vi skal interessere os for. Det kræver, at vi kan have den anden afledte af funktionen f evalueret i m0. Så lad os lige minde om, hvad hedder funktionen f mærke af m. Den hed logaritmen til p1 minus p ganget med 1 minus m over n. Den funktion skal vi differentiere en gang til. Det giver, ja, der er kun m-afhængighed her, og der er m-afhængighed her. Så lad os tage den i tælleren. Det giver en faktor minus 1 divideret med n, som er koefficienten til m'et, og så logaritmen differentieret, som jo giver 1 minus m over n. Det andet led er også med minus, fordi det står i nævneren, og der står der så også 1 over n, og så bliver det 1 over m over n. Således. Vi kan samle disse to led sammen. Vi kan dels sætte 1 over n uden for parentes, og så kan vi sætte på fælles brøkstreg, nemlig som 1 minus m over n og m over n. Og den fælles tæller bliver det så faktisk 1 i det her tilfælde. Så her har vi et udtryk for den anden afledte, og hvis vi så skal evaluere den for m lige med m0, som jo var n gange p, så ser vi, at det bliver minus 1 over n gange med 1 divideret med p gange 1 minus p. Så simpelt er faktisk det udtryk. Vi har altså rækkeudviklingen, at f omkring f af m omkring m0 er lige med f af m0, og så får vi plus en halv, den anden afledet af m0, m minus m0 i anden, og med det udtryk, vi netop har udledt, så får det, at det simpelthen er lige med f af m0 minus en halv m minus m0 i anden potens divideret med n ganget med p ganget med 1 minus p. Og nu er det lige før vi er i mål, for nu kan vi skrive, at sandsynligheden for m givet p og givet n, altså binomialfordelingen, kan approximeres med eksponentialfunktionen af f af m, og der er den vigtigste faktor her er minus en halv m minus m0 i anden divideret med n p 1 minus p, og så gange med en konstant, som blandt andet indeholder denne f af m0. Men det vi ser, det er, at binomialfordelingen for store værdier af n har følgende eksponentielle form, nemlig denne, der står her, eksponentialfunktionen, sådan her. Og den genkender vi jo som den eksponentialfaktor, der står i normalfordelingen. Så lad mig minde om, hvad er normalfordelingen? Ja, det er
på nær en nummeringskonstant, så er det eksponentialfunktionen af minus en halv x minus minus middelværdien i anden divideret med sigma i anden. Sådan ser normalfordelingen ud. Og ved simpelthen blot at sammenligne de to udtryk, kan vi aflæse, hvad er middelværdien. Der skal vi sammenligne her. Og hvad er variansen? Der skal vi sammenligne med nævneren. Sådan der. Og vi kan så altså straks konkludere, at binomialfordelingen bliver i grænsen, hvor n er stor, en normalfordeling, hvor middelværdien er den kendte middelværdi, nemlig m0, som var lige med n gange p. Og mere interessant, at variansen er lige med n gange med p gange e minus p ved blot og bare sammenligning. Så det er vores hovedresultat, at binomialfordelingen p af n, m af p og n og i, er normalfordelingen eksponentialfunktionen af minus m minus my i anden divideret med 2 sigma i anden, hvor gange en konstant, hvor parametrene er angivet her. Det vi også så, da vi kiggede på de konkrete fordelinger, var, at det så ud til, at fordelingen blev relativt snævrere, når n blev stor. Og det kan vi for eksempel også se ved at se på, hvad er spredningen, det vil sige kvadratroden af variansen, det vil sige bredden af den halve bredde af sandsynlighedsfordelingen, relativt til dens middelværdi. Hvor meget er den i det her konkrete tilfælde? Så det er lige med n gange p gange e minus p, kvadratroden af det, og så divideret med n gange p. Og det bliver jo lige med en faktor 1 over kvadratroden af n, og så en faktor, der kun vedrører p'erne, og den er i det her tilfælde 1 minus p divideret med p. Så vi ser, at den relative bredde, altså bredden relativt til middelværdien, den går som 1 over kvadratroden af n. Det vil sige, jo større n, jo smallere relativt set bliver binomialfordeling og altså også den dertilhørende normalfordeling. Tak.